Vi går vidare och då får vi blicka västerut. Kom upp du, Anders. Anders Jols Andersen från Museumcentret i Hordaland. Och det ligger strax norr om Bergen för er som inte är bekanta med den norska geografin. Och du ska tala om ett fällesmagasin i delar av en renoverad fabrik. Och fällesmagasin, det vet ni ju allihopa att det är ett gemensamhetsmagasin där många delar på det. Så fälles, det är gemenskap på norsk. Varsågod! God dag, mange tak for at jeg får lov til at være her i dag. Som sagt kommer jeg fra bevaringstjenesten, vi er en fælles konserveringsenhed for 10 konsoliderede museer i regionen Hordaland. Vi holder til i en tidligere tekstilfabrik. Bevaringstjenesten startede op her i 2007. Fabrikken stængte tilbage i 1988. Og stod tom nogle år. En del af den, vores nabo, er Norsk Trivetorsmuseum. Og hvor er Salhus henne? Bergen er her. Historisk bycentrum. Og Salhus ligger omtrent 18 km nord for. Der. Som sagt, vi er et fælles konserveringsenhed, og vi driver også et fælles magasin for vores museer. En del af tanken er et hovedmoment i det her, er noget, der hedder Revita, altså en revitalisering af samlingerne. Dels får vi flyttet museumsgenstanden til gode forhold hos os, og dels så bliver alting digitalt dokumenteret og lagt i Primus og senere hen på en åben netside digitalt museum. Så selvom det er på magasin, så er det tilgængeligt for offentligheden. Magasinet er konstrueret som et hus i huset eller et rum i rummet. Så det vi ser her, det er en liten dør ud til en mellemgang, før vi kommer til ytterdørene. I og med, det er en tidligere fabriksbygning, der er bygget på forskellige tidspunkter, der er forskellige bygstag, så har vi nogle praktiske udfordringer. Det her er en lille sakslift ind til vores tekstilmagasin. Her har vi til vores genstandsmagasin har vi en rampe ned. Det kan være en udfordring, når man kommer med paljak og store tunge genstande. I og med at vi har forskellige bryg og museer, har vi også en lang række genstandstyper og genstandsstørrelser. Så vi har gamle kabinetskab, vi har vaskemaskine, vi har en del af moderne chaiselong. Nej, det var sådan der. Magasinet er omtrent 1300 kvadratmeter stort, fordelt på tre plan i bygget. Det gør, at vi har nogle begrænsninger, men vi forsøger at gøre bedst muligt bryg af den plads, vi har, så vi har kompakt eller kaos lagring. Alt er som sagt registreret i database og har strækkoder på sag for enkel genfinding. Da bliver vi indimellem udfordret af vores museer, når vi får interessante genstande ind. For eksempel, hvordan opbevarer vi bedst cykler, sådan, så vi ikke skader dækkene eller påfører mekaniske skader på omfindelige dele. Her, jeg skriver god løsning, men egentlig er det en tilpasning til forholdene. Vi fik en samling af tapeter fra et af vores museer ind, og der har vi påvist arsenik. Og det vil vi jo helst ikke have ud i resten af magasinet. Så der var der et par af mine gode kolleger, der kom op med den her, synes jeg, geniale løsning.
taper hele hyllesektionen ind i plast, sætter filter ind for at sikre imod kondens og mærker tydeligt, hvordan, hvad det er, der kan være her. Interessant nok, så har vi en datalogger inde i det rum og en udenfor, og det viser sig, man kan sige naturligvis, at klimaet inde i, i det her rum er ekstremt stabilt. Der er næsten ingen svingninger. Det er jo både på grund af lavere luftskifte og stor buffringskapacitet. Nå, men vi har været i Saalhøs nu i 10 år. Magasinet begynder så småt at blive fyldt. Og vores museer siger, at de har fortsat brug for plads, og de har specielt brug for plads til store genstande. Vi har en begrænsning på vores hejs. Den har en 2,10 meter døråbning og en 2,10 meter i højden. Ting, der kan komme ind der, kan komme på magasinet. Er det større end det, kan vi ikke tage imod det. Så der blev nedsat en arbejdsgruppe, og noget af det, vi skulle gøre, det var det første, det var at kartlægge, hvor er der et behov, og hvor stort er det behov for ny magasinplads. Sammen med en kollega fra Bymuseet fik jeg udarbejdet et, skal man sige, et registreringsskema, hvor vi så på forskellige faktorer ved magasinforholdene hos museerne. Vi så på ting som tyverisikkerhed, klima, brandsikkerhed, generelle forhold til adkomst, og så er der felter her for opmåling og optælling af genstande. Indlagt i det her projekt er der også en kassations overvejelse. Det vil sige, når vi ser på et givet rum, har vi spurgt vedkommende ved museet, hvor stor procentdel af det her materiale skal i teorien overføres til et nyt magasin, og hvor stor procentdel kan vi forestille os skal kasseres eller afhændes. Når vi ser de næste par billeder her, så er det veldig vigtigt at understrege, at det vi ser, det er de suverænt dårligste forhold ved museerne. Der findes gode magasiner rundt omkring, og der findes gode arbejdsforhold rundt omkring ved vores museer, men det er jo ikke dem, vi var interesseret i, fordi dem beholder de. Så hold på hatterbriller. Hvad var det, vi fik set? Jeg vil sige en stor applaus til vores museer, for de har været hudløst ærlige, og de har virkelig åbnet op, og lad os komme til at se, skal man sige, shittentøjet. Lokale magasiner, for eksempel en, jeg tror faktisk det der har et gammelt hønsehus. Her er der åbent ud til, der er gitternet, men det vil sige, der er reelt yteklima året rundt. Som dog kanskje husker, så ligger vi på Vestlandet, det vil sige, vi har i gennemsnit 10 grader og regn. Der er god grobund for myggsop, og der er optimale livsvilkår for trægnokker, tekstilinsekter. Alt det findes her. I en kælder, en smal trap. Billedet er lidt mørkt, men her er der fugtigt og overfyldt. En gammel fabrik. Faktisk endnu en gammel tekstilfabrik. Her har vi rester af en fugtskorte. Der er plads til forbedring. Klimaet er som så, og det kan man se på de skader her. Her, når det regnede, kom der vand ind, der var sådan ved at være ganske grønt nede på gulvet. Nogle ting blev opbevaret ytte. Og selvom det her er veldig sådan pittoresk og romantisk, så er det kanskje ikke optimalt. Her har vi en traditionel låve, som faktisk er lavet med åbninger for at få luftgennemstrømning, for yttørking. Men igen, plads til forbedring. Nå, men
Vi kom runt, vi var runt och besökte 51 platser, vi fyllde ut schema och vi fick en massa resultat. Sådan, där var resultaten, yes. Men vad betyder det? Det här är vårt estimerade behov så långt. Det har vi ju inte plats till hos oss. Det är inte någon plats till utvidelsesmöjligheter i Salhus. Då må vi gå för en av de här tre lösningar. Fjällhall, renoverat industribygg, nybygg. Eller vi kan simpelthen välja att inte göra något. Vi har efterhvert fått kartlagt, det finns inte ledige fjällhallar. Det är nog orimligt dyrt att konstruera en ny renoverad industribygg, lager. Det har vi erfaring med och vi gärna undgå i framtiden. Så inte vidare satsar vi på nybygg. Efter en lavenergilösning. Noget av det der har været snak om i forbindelse med lavenergiløsninger, det er forbedring af metoden. Den er veldig godt på plads flere steder i Danmark, blandt andet Vejle. Noget af det, der kunne være interessant at undersøge, det er passiv fugtbuffring, altså bygmaterialernes fugtbuffrende egenskaber. Så jeg har sat gang et lite sådan, pilotprojekt med nogle lukkede glaskrukker med lidt fugt og lidt, en dartlokker og ulike byggmaterial. I tillegg ser der kanskje metallkuponger, så et kombineret fugtbuffringsauditest. Her har vi metallkupongerne efter 100 dager. Vi har nogle klimakurver. Her har vi datalogeren, som lå i rummet, altså i vindueskarmen. Det som kanskje er lidt interessant, selvom vi er i Bergen, så bliver det ganske varmt i sådan en vindueskarm på sommeren. Vi er oppe omkring 40 grader. Den tomme, en glaskrukke uden materiale, men med vatten i, har min kurve, der ser sådan ud. Når vi så ser på et materiale som furu, ser vi, at den har en vis sådan fugtbuffrende egenskab. Desværre så fører kanskje ikke et material, vi veldig gjerne vil have veldig masse af. Så vi undersøger også andre material. Men prøv at huske den der. Se hvordan fugtigheden svinger fuldstændig i takt med temperaturen. Og så har vi sådan material som en helt vanlig byggplate, gipsplate. Plötsligt där har vi fortsatt temperatursvängningar, men vi har alltså en stort sett en svängning i relativ fuktighet som är väldigt liten. Som sagt, det här är pilotförsök och det här ska jobbas mycket mer med och ska skaleras i förhåll till till volym. Men så långt intressant resultat. Tack för uppmärksamheten. Tusen tack ska du ha. Då kanske vi får hoppas att du kommer tillbaka till Samlingsforum och snackar om det här nybygge. Ja. Gärna det. Ja. Har ni fixat finansiering och så till det eller? Nej. Nej. Inte än. Vi har i två omgångar fått finansiering till att driva den här projektgruppen vidare. Ja. Så det är en viss mängd goodwill hos våra lokala politiker och god stöd hos våra museer. Ja. Och med lågenergilösningar är det ju sånt som är intressant också. Ja. Har vi några frågor till Anders här i publikum? Vilken fin skandinaviska måste jag säga. Det är helt underbart. Ja. Ja. Har vi några frågor? Nej, men jag har en fråga och det är, jag lurar lite grann på det här samarbetet mellan museerna i Hordaland. Jag huskar när jag jobbade där, då var det lite att, eller i Norge, att folk var lite inte så villiga att ge ifrån sig sina föremål till ett fällesmagasin, men man kanske har kommit bort från det lite grann nu. Det har kanskje nok mest været et problem i starten. Jeg tror, forståelsen for kvaliteten i det tilbud, vi har, er ved at synke ind hos folk. Mm. Så det oplever jeg mindre som et problem nu. Også fordi
kontrasten er så stor mellem de forhold, der er ved museerne, og det, vi kan tilbyde i et fællesmagasin. I tillæg bruger vi jo gerne at understreke, at genstandene er museets. Der er ikke noget formelt i ejerforholdet, der overgår til bevaringstjenestene. De er tilgængelige på database, og i forbindelse med udstilling eller udlån, der er det at tage kontakt, og så finder vi tingene frem. Så det er i princip ganske uproblematisk. Ni hade också på ert lilla det här bladet om gallring redan där vid registrering. Är det vanligt att man gör så? Det vet jag inte, men vi har flera projekt på gång i regionen, dels samlingsförvaltningsprojekt. Ja. Fokus på afhænding og kassation. Ja. Så det er der er en positiv bevægelse ja. Der. Ja. Det finns mer från början liksom. Ja. Ja. Hade vi någon fråga här? Jag tittar här oj, ja. Minsann räcker ni upp handen. Ja. Ja. Ja, tack. Min fråga är om du kan utveckla ytterligare lite grann om ny accession eftersom det är fällesmagasin. Hur kommer ni överens med hur mycket alla ska ha av den beskärda ja. Väldigt, del så att säga. Ja, bra fråga. Det är sådan, så museerna i fylket har ett samlingsråd och där arbetas på sikt med en fælles insamlingsplan. Men det är ju, ska man säga, när vi nu ska beregna størrelse på ett nytt fællesmagasin. Dels har vi det behov, vi har dokumenteret per i dag, men dels må vi også udfordre museerne på at sige noget om fremtidig indsamlingspolitik. Og vi ved, at i hvert fald et eller to af vores museer står sandsynligvis for at skulle samle ind nyere tids teknologihistorie i et vist omfang, som også kommer til at påvirke det her. Så ja, absolut. Vi hinner en fråga till. Mm. Jag är hemskt ledsen. Du får prata med Anders på rasten sen. På lunch. Ja. Karen bor i den gamla by Danmark. Vi har ett lignende projekt i gang, og nu arbetar du jo med afprøvning af materialer, der kunne absorbere fugt. Jeg tror, man er gået lidt væk fra det i Danmark, fordi at det har vist sig, at man har mere fokus på at have et tæt magasin, så der er så lidt luftudskiftning som muligt, fordi det giver mere i forhold til at have et materiale, der kan buffre. Så jeg tror måske derfor, at man lidt har forladt. Mm. Og så har man i Danmark fundet ud af, at det kan ikke lade sig gøre at have et fuldstændigt et klima, som man slet er helt passer sig selv. Som i Danmark er der jo fugtigt, så man nøjes med at have en affugter. Jeg tror, det er den gængse konklusion, PT. Det var bare kommentar. Tusind tak. Og då tackar vi dig, Anders.